for at se, at der er så mange, der er kommet. Høje Kolstrup Sommerbio, det er et forsøg på at gøre aktivt tog til det, det bør være, nemlig et aktivt tog. Og vi håber, at det her det er i hvert fald et forsøg på en ny og spændende aktivitet heroppe. Vi har fået rigtig god støtte af Aarhus Kommunes kultur- og fritidspolitik. Og så har vi fået nogle rigtig gode lokale sponsorer. Superbest, Fuglesang, Sydbank og Begrebsen og Morten Trygg. Det er jo med til at samle masse folk, og som du sagde, og sætte noget aktivitet i gang. Det er sjældent, man ser sådan noget efterhånden, altså noget arrangement for folk. Sådan. Man ved snart ikke, hvor man skal gå hen med, altså. Det skal ikke rigtig meget med, sådan, synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Er I nu kommet mest for hyggen, eller fordi den titel, der kommer på skærmen der, den er altid også? Nej, det er begge dele, ja. Måske mest for at hygge for os her nu. Ja. For at se, hvordan det var blevet heroppe, og de har lavet om. Nu har jeg selv boet her for mange år siden, og så er det jo helt anderledes ud, så det er blevet rigtig fint heroppe. Håber, de benytter det, når det nu er. Kommer her. Men I har taget madkurven med, og det var jo det, der var opfordret til, så tak for det. Jo, tak. Ja, velbekomme. Og held og lykke med fremtidige arrangementer. Ja. Jeg håber, I kommer og støtter op. Altså, vi skal da gøre vores bedste, hvis vi kan. Mægtigt. Tak skal I have. Thank you.
find them, kill them. How did you do that? Look at me. Wait, is there any one of those names with a lid after it? Yes. Okay.